Kita dengan jangkrai, siger farvel. This day, sidste dag, sidste morgen, og siger farvel Taras, siger farvel Cambodia, siger farvel hus, siger farvel min kære hus. Der. Lấy nơi thằng lưới, đi op på Taras, den chopper. Taras. Så gå op. Så gå op. Ja. Så meget flot. Det har været regnvejr i morges, eller i nat. Det kan godt ses. Floden. Meget lave vand den her morgen. Det er sommer, men nu er på vej over til regntid, fordi det regn i nat, eller i går. I nat. Så der er flyvemaskinen kommer, der kan se. Så det gør det. Så kom lige op på Taras. Hallo! Så flyvemaskinen. Det går ned. Er det? Eller skal det gå ned? Det lander. Så i virkeligheden det er meget lave. Mørket dybere. Ja, træning. Jeg meningen skal træne om morgentræning, men jeg har ikke blevet trænet i dag, så sidder jeg bare og skriver min dagbog. Så ja. Så vi ser nede. Klokken 6:30 om morgenen. Ja, jeg kommer op klokken 6 nu, 6:30. Sol går op.